Det første jeg gør, det er, at jeg vender cyklen om. Godt. Så skal jeg have dækket af. Og der prøver jeg med et dækjern, som ser sådan her ud. Og hvis man ikke har noget dækjern, så kan man til nød bruge en gaffel. Den flade ende af gaflen her. Nu sørger jeg for, at jeg får sat det ene dækjern fast her, så med dækkanten ud over her. Og så tager jeg det andet dækjern, eller den gaffel, jeg lige viste lige før, og brækker forsigtigt dækket ud over kanten. Og her er det altså vigtigt, at man ikke kommer til at lave et nyt hul. Læg mærke til, at den sidder bare her. Og så er det den anden, jeg bruger her til at løsne dækket. Og når jeg så har løsnet sådan et stykke her, nu bare ved at stikke den flade ende her ind under her, og så trække den hele vejen rundt. Det næste jeg så gør, det er, at jeg skal have slangen ud. Og nu er den jo punkteret, så den er flad. Men jeg kan mærke, at der alligevel er en lille smule luft i. Og hvis det er svært at få slangen af nu, så kan man lige tage det sidste luft ud ved at skrue ventilen af her. Sådan der. Og så lige skrue den på igen, så den ikke bliver væk. Sådan. Og nu kan jeg få slangen fri, helt fri. Det jeg vil gøre nu, det er, at jeg vil pumpe slangen så hårdt op. Den skal være så tyk, så der er så meget pres på, så man lettere kan høre, hvor der er hul. Så kan man lægge sit øre ned til slangen, og så langsomt bevæge sig hele vejen rundt med øret tæt på slangen, og så vil man normalt kunne høre, hvor der er en utæthed. Her er det meget, meget tydeligt. Det er et stort hul det her. Og så putter man lidt lim over. Sådan. Og der vil man så kunne se, at limen begynder at boble. Så tager man sin pegefinger og smører et pænt stykke rundt omkring. Og så sætter jeg selvfølgelig lappen midt oven på det lille hvide mærke. Sådan her. Og så plejer jeg bare at tælle til 25. Det næste jeg nu skal, det er, at jeg skal have slangen på plads. Sådan. Og man skal altså ikke være bange for at pumpe den hårdt op. Jo hårdere den er, jo mindre chance er der for at punktere. Jo blødere den er, jo lettere punkterer man. Hvis man har gjort det ordentligt, så holder den tæt, og så er man klar til at fortsætte dagen på sin cykel.